Rommedal spiller faktisk en form for højre bak. Nej, der er Ronaldo. Det var her, han scorede sit første mål på det portugisiske landshold for 6 år siden. Hold da kæft. Nu se det her, de næste 2 berøringer, 3 berøringer, dem burde vi have klaret bedre. Og det kan han jo altså, det der iskold afslutning. Nani serverer den, og han løfter den lige en lille bitte smule over det ben, som Anders Lindegaard strækker ud. Landskamp mål nummer 24 for stjernen over dem alle, Cristiano.